Nu skal du høre Pølse vil ikke have at far er pinlig. Skrevet og indtalt af Oliver Sahle, illustreret af Sigri Melcher for Gads børnebøger. Det her er Pølse. Eller det vil sige, det hedder hun slet ikke. Det er bare noget, som hendes far kalder hende, fordi han synes, hun er lige til at spise. Lidt ligesom en pølse i en hotdog med ketchup og remoulade og ristet løg. Far lader tit, som om han vil spise hende, og så griner Pølse, fordi det kilder. Glæder du dig til, at Tusse skal med hjem i dag? Spørger far på vej hen til børnehaven. Ja, så skal vi lege med mine dukker, siger Pølse. Skal den søde pappa kokkelave den lakreste spaghetti med den kødsovs til dem små dejlige pigerne, siger far. Ja, siger Pølse, men lå du ikke af pinlig, når Tusse kommer på besøg? Far rynker panden. Så giver han sig til at synge, som om han var en operasanger. Jeg er da aldrig pinlig. Hold op, far. Folk kigger. Det er pinligt. Jeg tror, hvis jeg skal have mig en ny datter. Pølse lader, som om hun ikke hører, hvad far siger. Min gamle datter er jo gået i stykker. Hun synes pludselig, jeg er pinlig, siger far og tager fat i Pølse og kaster hende op på sin skulder, mens hun skriger af fryd. Datter til salg, råber han. Billig datter til salg. Kom og køb. Stop, far! Men far bliver bare ved. Kom og køb. Hvad med dem, lille fru? Råber han til en dame, der går forbi. Var det noget med en datter? Hun er kun let brugt. Stop, far. Jeg mener det. Det er mega pinligt. Far sætter Pølse ned på jorden igen. Ja, ja, okay. Der er åbenbart heller ingen, der vil købe en datter, der synes, at alt er pinligt. Så jeg må jo desværre beholde dig. Pølse smiler og tager far i hånden. De går videre ligesom en datter og en helt almindelig far på vej til børnehaven. Da far henter Pølse og Tusse fra børnehaven, synger han hverken opera eller prøver at sælge Tusse og Pølse. Og da de kommer hjem, laver han saft og serverer helt almindelige kanelgifler. Hvorfor er din far så underlig? Spørger Tusse. Hvad mener du? Siger Pølse. Han plejer at være mega fjollet og lave sjov, svarer Tusse. Hygger I jer? Spørger far. Far, hvisker Pølse. Hvorfor er du så kedelig? Jamen, du sagde jo, at jeg ikke måtte være pinlig. Ja, men det er altså pinligt, at du er så kedelig, far. Okay, siger far og går ud for at lave aftensmad. Så er den middag serveret, lyder en mærkelig stemme, og en mand med overskæg og kokkehue stikker hovedet ind ad døren. Manden har et viskestykke over armen. Er den fine damerne klar til den fine restaurant? Spørger overskægget. Tusse og Pølse griner. Vi kommer lige om lidt, siger Pølse og hvisker noget i øret på Tusse. Da Pølse og Tusse kommer ud i køkkenet, er de klædt ud som fine damer. Oh la la, sikke fine damerne, velkommen på den fineste restauranten. Vi vil gerne bede om et bord, siger Tusse med høj damestemme. Ja, så gerne, siger overskægget og viser dem hen til bordet, som er fint dækket op. Der står et menukort, og man kan få tre retter. Enten spaghetti med kødsovs, kødsovs med spaghetti eller spaghetti og kødsovs. Pølse og Tusse har meget svært ved at bestemme sig, for sådan er det med fine damer. Til sidst bestiller de spaghetti og kødsovs. Til dessert anbefaler den italienske tjener is med chokoladesovs. Det synes de fine damer lyder som en god idé. Da de har spist, ringer det på døren. Det er Tusses mor. Jeg skulle hente Tusnelda, siger hun og kigger en ekstra gang på navneskiltet på døren. Oh la la, velkommen på den fineste restauranten, siger far og bukker. Far, stop, siger Pølse vredt. Er jeg pinlig, hvisker far. Pølse nikker. Jamen, lige før var det ikke pinligt. Men Tusses mor er voksen, far. Far tager sin kokkehue af, mens Pølse siger farvel til Tusse og hendes mor. Først er man pinlig, så er man ikke pinlig, siger han. Det er altså svært at finde ud af. Nej, far, du er pinlig, når du er pinlig, siger Pølse. Det er ret nemt at finde ud af. Okay, måske lærer jeg det en dag,
siger far og sukker. Lige nu er far ikke spor pinlig, men han kan hurtigt blive det. For man ved jo aldrig med pølse. Her slutter Pølse vil ikke have far er pinlig af Oliver Zahle og Siri Melcher.